Der er jo nogen, der har slået sin forstand i at tegne de bygninger her dengang, og det føler jeg, at man skal have respekt for, og derfor skal man ikke begynde at lave om og ændre på stilen. Da vi kom her første gang, lavede der ikke så mange idéer, der lige hoppede op. Men efterhånden, som vi har fået bearbejdet de andre ting, og vi fik kontakt med nogle forskellige firmaer, som flyttede herned, jamen så har den idé stille og roligt udviklet sig. Man kan jo forestille sig meget, ikke? Man kan se udgifter og alt muligt andet, ikke? Men man kan også se muligheder i sådan noget som det her. Man kan jo bruge det. Her kan jo blive altiders kontorplan i sådan noget som det her, ved at indhegne det her. Og selvfølgelig skal skallen være i orden med hensyn til varme og isolering, ikke? Men der er jo mange måder at indrette sådan noget som det her på, ikke? I form af åbent kontorlandskaber, eller man kunne have andre former for bearbejdning, fordi det er jo lyse lokaler. Der er masser af muligheder. Man er bare nødt til samtidig at tage skyklapper på, hvis man skal overleve økonomisk, og så sige, nu tager vi altså det område her og gør det klar, og så må det andet bræsse sammen, hvis ikke det kan blive stående. Vi har fjernet det, der skal fjernes nu. Nu går vi efter at bevare den bygningsmasse, der er tilbage. Og som I selv kan se, så er der nogle steder, vi skal efter. Nu der er nogle tage, der skal gøres tæt. Der er nogle vinduer, der skal ordnes. Der er nogle murværk, der er dårlige, som skal skiftes ud. Men det, der er tilbage nu, det skal stort set bevares. Når vi skal i gang med sådan en gammel bygning her, så skal vi prøve at lave den så originalt som muligt. Jamen, så synes jeg ikke, man skal bevare det gamle. Det har den sjæl. Der er jo nogen, der har slået sin forstand i at tegne de bygninger her dengang. Og det føler jeg, at man skal have respekt for. Og derfor skal man ikke begynde at lave om og ændre på stilen. Det har den stil, det har, som det er jo tegnet, og den skal man holde. Og det er jo også noget at gøre med dem, der måske senere skal bruge bygningen. Jamen, hvis det er noget, man, de kan se, man bare har lavet nogle andre løsninger, så tror jeg ikke, at det er så attraktivt, som det er, hvis vi holder den originale stil. Man sætter selvfølgelig ind der, hvor det er nemmest at få noget gjort klar, få genereret nogle indtægter, og så går man videre derfra. Og løbende udvikler man jo i sit hoved også de idéer, der kunne være muligheder for bygningerne efterhånden, som man lærer dem at kende. Og der er det jo klart, når man går ind i den her bygningsmasse, så prøver man jo at danne sig et overblik over, hvad muligheder der er. Og det er jo klart, at her hvor store overvejelser om, hvad det er, man foretager sig her. Blandt andet fordi det er vanskeligt at overskue til at begynde med, på grund af alle de maskiner, der stod her, der er vi så kommet så vidt nu, at dem har vi fået taget ud. Og så er næste step, jamen hvad kan vi så bruge bygningen til? Det er da dejligt, når man er færdig med at gøre en bygning i stand, og da man får kunder i den, at så er der liv, ikke? Og der er lys i vinduerne, der er aktivitet der, og der er nogle mennesker, der er godt tilpas. Så det er da, selvfølgelig er det ikke, altså der skal der være økonomi i det også, men det er der som regel også. Så det er da en stor fornøjelse på både den ene og den anden måde.